Vi skal nå derover før 20 sekunder, ellers så springer hele verden i luften. Hvad mener du? Jamen, det sker. Hvad mener du? Hvis vi ikke når derover inden 20 sekunder, så springer hele verden i luften. Og hvorfor skulle den det? Vi er... Fordi der er en bombe. Slap af. Vi skal løbe. Vi bliver nødt til... Jeg prøver lige at skyde. Jeg er prøvet at skyde, men det er en sniper, derfor bliver det lidt svært. Headshot. Hvordan? Jeg har været med i alt for mange film, og jeg var med i både 2. verdenskrig, 5. verdenskrig og 25 verdenskrig. Men det her er jo kun 3. verdenskrig. Hvad mener du? Jeg har været med i 2. verdenskrig. Headshot. Jeg tror ikke, det er menneskeligt muligt at gøre det der. Jeg skal vise dig, hvad det er muligt. Vi har kun 5 sekunder tilbage, før bomben eksploderer. Hvad mener du? Der er en bombe, og du skal eksplodere, hvis jeg ikke gør det. Slap af. Gør det. Du går derop, du er den bedste af os. Du har lige skudt sådan... Headshot. Okay, fint nok. En til. Op the right. Hvad laver de? Chef. Har vi en mand i en grøn trøje, der skyder vores soldater i hovedet? Er det han på vores hold? Han har lige skudt en fjende. Angrib! Ja. Jeg vil lave dig. Hvad får der en fjende? Headshot. Nej. Headshot igen. Hænderne op! Ja, hænderne op. Okay. Men hvad I ved er... Jeg er f***ing hovedpersonen. Det er vores bedste helt. Hvem? Dig. Her er din medalje. Yay! Jeg skød folk i hovedet.